Hej og velkommen til min spillerkarriere her i FIFA 15. Jeg har valgt at lave en spiller her, som jeg ved ikke lige navnet, jeg skal give ham, så han har fået lov til at være fra Colombia, ligesom jeg også selv er adopteret fra Colombia, så ja. Han er blevet opkaldt efter ikke nogen af vores fodboldspillere, men derimod vores kære, hvad hedder det, tidligere Formel 1-kører, Juan Pablo Montoya. Jeg har så valgt at starte for Bayern. Det er måske lidt, hvad skal man kalde det, op ad bak. Nu skal jeg kalde det ikke lige for dem, der spiller sådan som angriber, eller generelt spiller sådan på Bayerns hold, bare lige sådan som en lille bøs her. Så jeg har et par venskabskampe her, som jeg tænker mig at spille nu, og så ja, og vi ser, hvad det fører til, om jeg kommer på første hold eller ej. Vi kan jo være heldige, at der er måske nogen, der får skadet, og nogen af de angriber. Prøv lige igen. Vi kan være heldige, at nogen af dem op foran, der får skadet, som gør, at jeg får lov til at komme på holdet i en reel puljekamp, så... Så nu vi ser, jeg spiller professionel, 5 minutter regnvejr, jeg rører ikke ved nogen settings undervejs, altså jeg ændrer ikke på vejret eller tid eller noget andet. Og jeg spiller kun til mig selv, så... Ja, fordi jeg gider ikke styre hele holdet, så kunne jeg lige så lave en trænerkarriere i stedet for. Og nej, jeg gider ikke de åndssvage ting her. Jeg bare ved med bolden. Så skyder mig ind over. Lad os nu få lov til at skippe den. Står bare og løber frem til bolden. Det var lige klart. Tak for det endelig måtte skippe. Hi there, I'm Martin Tyler, and this is the Allianz Stadium. Så vi ser, så vi er på Allianz Arena, så ja. Se, det regner, bare. Og starter med at smide bolden væk. Som sagt, så er jeg striker, så ja. Jeg synes godt, jeg kan... Hold nu op, dommer, der var ikke noget, jo. Så ja, jeg ligger og hygger mig her foran. Godt klæder. Så gider jeg ikke rigtig gå hjem og hjælpe. Altså, man kan sige, jeg er jo striker, så jeg... behøver jo ikke gå hjem, altså jeg kan jo godt, altså nogle gange, hvis det er en kamp, hvor jeg vurderer det nødvendigt, altså, eller hvis forsvaret sejler, eller hvis vi allerede har stor en føring, og det kan være lige meget, altså. Så der er ikke nødvendigvis nogen grund til at stå der foran, når jeg kan hjælpe til hjemme i forsvaret, bare sikre, at der ikke bliver scoret på os, så. Den lykkes ikke. Jeg skal nok lige bremse op der for at komme ind på indersiden. Det lykkes heller ikke at holde bolden. He couldn't do the treble, but he did do the domestic double. Well, is that failure? Is it success? I don't know. The standards are set so high in Munich. And for Pep Guardiola, he slightly changed the style of play, but he got a rude awakening in that semi-final, didn't he, against Real Madrid? Yeah, you can nogle gange måske høre min gamepad, fordi den har en sådan alarm ret så meget, så... And a quick return pass. Bayern Munich, in with a jump! On a bike. Ja, vi scorer der stadigvæk, så. Offside. Hvorfor står du også offside, din store gorilla? Det er nok en godt skud løber alt muligt. Sådan, nej, så står han offside, den store gorilla. Selvfølgelig skal han ødelægge det for mig. Ja, der får vi sparket på noget. Blown the whistle after a challenge like that. Maybe he's just putting down a marker. Og et gult kort. Well, the referee, is he gonna try and assert his authority here? Müller, hold op med det der. Det er meget sikkert gult kort. Det er mit job. Well, maybe a bad foul, but I think he does want to stamp his authority on it because it could get a little bit messy if he doesn't. Luna. Hold nu, dommer. Jeg gjorde ikke noget. Jeg tog bare bolden fra ham, jo. Jeg synes, de skal... måske vi meget rart, hvis de fik kigget lidt på de der dommere her i FIFA. Jeg synes, det er så lidt irriterende, der, at ja... at når du tager bolden fra en, uden at du ja, går ned og sparker ned eller noget andet åndssvagt, så ja... så får de lov til at få den igen. Thomas Müller. Sådan der op til mig, den måske. Det var så ikke den, han skulle. He's being challenged now. Han skulle lige nå bare til mig. Well, there's no doubting who are the favorites here. Bayern Munich. Så bare op med den. Og så skal du bare løbe op og score. Hvis du kan finde ud af at løbe. Hvad fanden er det for en lille læg, mand? Ud af nogen, så er de ikke rigtig skide gode til at hvad hedder det, komme med indlægget på de rigtige tidspunkter, synes jeg. Ja. De kan ikke sådan, det er ikke så altid, de selv sådan kan se de løb, man er i gang med, hvis man kan sige sådan. Og det er sådan, ja, jeg synes, at nogle af det er lidt irriterende, når det er, men ja, som striker i hvert fald ligger og leger rundt og ja. Bare klar på nogle perfekte løb, men ja, de så ikke fatter en ski. Sørensen, hvad fanden er det, der spiller her? Skulle aldrig være en dansker.
Det er i hvert fald nok ikke Thomas Johnson, der mål. Han står på mål som regel. Så skal du bare løbe. Løbe. Sørensen. Hvad fanden er det? Hvad fanden har vi som centerback for Danmark? Så er Sørensen. Spiller, hvad hedder den klub egentlig? Hellas Verona. Ja, det ved jeg sgu ikke. Fuck it. Det er også lige meget. Hold nu op med det der passive spil der. Throw in for Bayern Munich. Ah, nu holder I fandme, det kan ikke passe at ramme stolpen to gange på en dag. Ja, han er kun nok derude. Jeg har også bare ramt den lidt skævt, der er det... Ja, jeg skulle nok egentlig bare vende mig om at skulle på mål, men... Men jeg synes... Ja, altså regnen har lidt effekt, men jeg synes ikke... Effekten er større i 14 i hvert fald, at, ja... Der var det fuldt muligt at styre noget som helst fornuftigt. Hvad fanden er det? Det der, hvad fanden er det? Pisse, altså. Man kan ikke nå den der, altså. Ingen spiller i verden kan være så hurtigt der. Nej. Det er også, egentlig også, det er også en anden grund til, at jeg valgte at spille angriber, fordi, altså jo, bevares, jeg er endnu dårligere forsvar, men jeg er også rigtig dårlig som angriber, så. Frank Ribery. Ribery fires in the way there, and he's deflected the ball out of play. They've got the ball rolling again straight away. Keeps it going. Here's the chance. Save it. Corner, Bayern Munich. Problemet er sådan set også, jeg har valgt bevidst ikke at være så høj, fordi ja, fordi jeg blev med det endnu en grund, men også mere sådan bare generelt, at jeg, hvad hedder det? Absolut, man skulle lige prøve. Det kan man ikke klandre mig for at prøve. Jeg tror selv ikke fast angribet sådan. Så det er hvad der sker. Så er forsvaret, hvor de er henne? Godt det der. Nej, jeg skal ikke have bolden, Men altså også, jeg tænker egentlig også, fordi jeg kan sagtens selv, hvis jeg selv spiller angriber også. Så kan jeg sagtens finde ud af at selv lægge den op til mig selv. Altså hvis jeg selv spiller som, ja, hele holdet. Derfor er jeg mere bare ved at spille som enkelt angriber i forhold til at spille pro-klub, som jeg spiller sammen med andre. Så også, så. Perfekt. Lille sødt touch på den lige midt i det hele. Så det var et mål lige før pausen, det er simpelthen perfekt det der. Selvfølgelig vil jeg sige, at jeg vil godt have scoret på nogle af de mange chancer, jeg har haft, men... Det er vist godt noget at stoppe der. 1-0. Skide godt. Altså det er også det, jeg tænker her i venstreskampen. Jeg tænker, at jeg skal score så mange mål som muligt og lave så meget som muligt generelt. For jeg tænker, jo mere jeg får lavet af gode ting, jo større chance er der for, at jeg rent faktisk får, er den, der får lov til at spille spilletiden, når sæsonen er slut. Og så kan jeg så ikke aflevere den. Men det er også igen, altså i og med, grunden til, at han ikke altid kan aflevere den, det er fordi også, fordi når jeg løber, så er det jo heller ikke sikkert, at han gider fat, at han skal aflevere den. Hvad fanden er det? Hvad fanden er det på en glæring, mand? Det er bare Thompson og 11 til, altså. Sagen, lad os bare. Kom nu lige i gang. Hvad laver du? En svag forsvar. Hallo, ref. Hallo, jeg skal ref. Dommer! Hallo. Kan du bare skade mig, og så spille videre, altså. Fucking lorte dommer. Det er sådan set. Åh, jeg måske kan være så på vej op nu. Så, kom nu. Vågn nu lige op. Hold. Nej, du skal ikke gå ud. Hold op. Ja, jeg kan ikke gøre noget for os. Satan, der er også Bobby. Så, well fucking done. Jeg er lige blevet skadet. Ej, det er kraftigt, at jeg bakser. Hvor helt præcis, hvor det er, jeg skal hen.
Kan det ikke mindst løbe så et eller andet, altså? Nu taber Bayern, når jeg ikke er her, altså. Det er mig, der er Bayerns ildersid. Nå, jeg skal åbenbart bare lige ud for at vinde. Så en eller anden tager lige skudt bolden væk. Jeg mangler fucking striker. Lad mig nu komme ind på banen, altså. Hvorfor? Rejs dig op! For helvede, mand. Ah, men jeg skulle da ikke blive skadet. Nej. Ah, hvor er det træls, mand. Ah, nu holder jeg sig. Seriøst. Sådan der. Så har jeg fået lov til at komme ind igen. Tak. Kære dommer. Jeg skal kæmpe mig tilbage. Det går for langsomt, det der rute. Hvad skal den hjem for? Flyt dig nu, så jeg kommer ud igen, målmand. Okay. Gonzalez. Luna. Jeg tænker, jeg må egentlig bare prøve at gøre, hvad jeg kan, og så jeg satser på det nok. Godt det der. Jesus, hvorfor skal I tage mig ud? Jeg simpelthen løber bare resten af kampen. Trøje hænger løst. Jo, ikke jo. For langt. Jeg har taget dine målsætninger, så de afspejler, at du har manglet et stykke tid på grund af din skade. Jeg håber, du vil være i stand til at spille, bla bla bla. Læste jeg mig. 3 uger, det er jo hele fucking preseason, jeg er ude, så det, nej. Nå, jeg kan det i hvert fald lige, når jeg har skibet ind til, ja. Ja, skibber lige ind til, jeg er klar igen, så tager vi den derfra igen. Yep, så er vi tilbage igen nu. Transfervinduet er lige slut, og ja, jeg er åbenbart tilbage fra skaden nu, så der er blevet spillet på kampe i, hvad hedder det, ligaen indtil videre. Du ser, at vi har en kamp i underskud her lige nu, hvor vi ligger på anden pladsen, så hvis vi vinder den, så ja, ligger vi forrest igen. Selvfølgelig hvis Hoffenheim også vinder, så ja. Så er vi lige ved, så ligger vi stadig lige med Hoffenheim, så jeg skal egentlig bare, jeg kan se, jeg er truppen nu her, så ja. Lad os gå ind og spille kampen, og så simpelthen kan åbne Stuttgart en smule. Kan da håbe på det i hvert fald, når jeg spiller som højre angriber simpelthen. Jo, jo. Hvorfor fanden skal jeg spille som højre, når jeg er venstrebenet? Så ser man god. Så løber man bare med bolden. Lad mig nu skifte, tak. Hopper lige hen over det. Hello and welcome to the Bundesliga. Bayern Munich's lineup. He's on the bench today. He's the substitute keeper, and he might not be here at all next week. They want him to go out on loan, maybe for his own good. I'm not sure he wants to go. Well, he's a fantastic goalkeeper, so it's a gamble not to use him today. I just wonder whether that gamble's going to pay off. Oriol Romeu. Leitner. That's a decent challenge by the opponent. Moritz Leitner. Jeg tror bare, jeg bliver lidt op på min plads op og lige afventer lidt og ser, hvad der sker. Ja. Yeah. Skal se, om de kan. Altså, jeg kan jo ikke som sådan, jeg kan ikke styre resten af holdet. Det bliver, om de skal være offensivt, defensivt, hvad fanden de skal. Om Bakken skal med op og hygge sig, eller hvad fanden vi finder på det, om så jeg tænker. Så det er bare at hygge sig med det. Ah, satans, det lykkes ikke. Giv mig den bold. Bare lige med noget lige hurtigt defend lidt kort, og så sats på den går. Nå, lad nu være med at lave noget dumt dernede. Nå, de får frisk bare på lige ved. Vågn nu op! Satan! Hvad laver I? Er det rent faktisk Nøjer, der stopper målet? Hvad laver Nøjer? Store gorilla. Hvorfor er det også Martinez er i forsvaret i stedet for fucking Dante? Men de får ikke solgt Dante. De er åbenbart købt, hvad hedder det, Lucas Andersen, ved man. Jeg ved lige, hvor de har fået den åndssvage idé fra, men ja. Det følte de åbenbart for. Hvad fanden sker der for Stuttgart? Det er pisse, jeg tænker på det. Så skal vi lige dække med den. Kan jeg ikke dække alle pladser op, jo. Hold nu op med at give dem en gas, altså. Jeg vil angribe, jeg er striker, jeg skal ikke. Nej. Oriol Romeu. Mohamed Abdelawi. Og så kommer der et indlæg. Nej, det gør der ikke. De får et indkast igen. Kom nu, Bayern.
Ej nu, hvad laver I? Hold så op med det pjat der at tage sammen. Nej, hvad den fanden kan I lave? Fjol så meget rundt, hvad laver I? Nej! Godt det der. Målspark. What? Målspark? Jeg tror han blokker den. Nå, åbenbart ikke. Så, når jeg lander på... Jeg er bange for dem. Nu har jeg lidt ligesom når jeg spiller fodbold, men så er jeg så virkelig bange for, at de laver noget dumt. Hallo, ref. Stående tanken på scenen, okay. Bitch. Pick me en bold. Hagui. Det kan i hvert fald ikke noget. To extend this run of two consecutive victories into three. Yeah, and the way they played in those previous two, I could see them making it three as well. What a good piece of defensive clearance that was. And there's the throw in. They wasted no time at all. And wide it goes to Ribéry. The defender has coped well with that cross. Ja, jeg kommer til det der. Der skal jeg lige have styr på den derhjemme. Og selvfølgelig har de ikke styr på den. Lewandowski. What a powerhouse this fella is. Non-stop. Yeah, he's a grafter all right. And he never gives those defenders a rest. Well, we could get some news on the injury. I think Jeff Shreves is on the case. Ref. Well, there's some real concern looks from the bench, I have to tell you, because he's landed right on top of his elbow, and that's causing him some serious pain at the moment. Thanks, Jeff. That's got us right up to date. Just a touch. Enough to take it over the line. That's a quick reaction from the thrower. Game on again. Montoya. Ah, jeg er nødt til at få den med udenom. Jeg er så dårlig til. Jeg kan ikke finde noget at skille. Jeg kan ikke noget som helst. Det er sådan komisk og dårligere. Mohamed Abdelawi. Jeg løber op og står i plads igen. Motoko Sakai. Hold nu op med det pjat. Altså, hvad sker der for Bayern nogle gange? Det er virkelig... Drab sindssygt så åndssvagt dårligt niveau Bayern har nogle gange, altså. Montoya. Now Ribéry. Ja, for det var perfekt sted at lægge den, det kan jeg godt se. Læg den lige midt i det hele, hvor der ikke er nogen som helst, der er en chance for at nå den, altså. Challenge quickly by the opposition. Sebastian Roda. Here's Ribéry. Få den nu lige hurtigt under kontrol, så stille og ro, stille og ro på. Nu skal jeg lige skudde offside igen. Ja, for det var nok det mest oplagte sted overhovedet at lægge den, og det kan jeg se. David Alaba. Kæft, hvor dårligt skud. Ej nu! Hold kæft, hvor skyder jeg dårligt nu, mand. Om ikke andet, så har det mindste skud på mål, ja. Så spil mig nu, før der kommer nogen i nærheden. Ej! Jeg prøver sådan bare at tage stille og roligt små skud på siden eller et eller andet, men det lykkedes sgu ikke. Satans. Fuck it. Det er kun første halvleg, og nu har vi mindst lige fået lidt pres på, så... Skal bare, som ikke lige kan holde presset, eller om jeg ikke lige kan nå at skrue inden det er pause. Det er sådan nemlig lige med pølse nu. Ja, det er måske også lidt optimistisk at lægge den sådan her til Lewandowski. Det var altså, han er god til det, men... Hold nu op. Jeg kæft, hvor er I langsomt til de afleveringerne. Altså, jeg har næsten lyst til at sætte AI'sen op på større sværhedsgrad, fordi det irriterer mig nogle gange, at de er så dårlige til at lave afleveringer, så... Så længe jeg ikke blev taget ud, så er jeg egentlig glad. Selvfølgelig, men jeg har flere skud på mål end Lewandowski også. Altså. Det er meget mere offensivt, han har. Altså. Han plejer bare at ligge, han ligger bare og følger rundt lige nu. Mohamed Abdelawi. Jeg løber hjem igen. Hvordan kan du overhovedet ligge den så dårligt, altså? Det er simpelthen ufatteligt. Motoko Sakai. Nogle gange synes jeg virkelig ufatteligt så dårligt, at de lærer til at lægge den her til bolde, altså.
tag jer nu lige sammen, drenge. Jeg skal få den her bold, jeg skal bare skrue mig. Jorna. Jeg kan ikke gøre noget. Nå ja, en eller anden giver mig nu bold, den... Ja. Spark det endelig over til den anden side, hvor Dorsen står og falder rundt og ikke finder noget. Looking at the bench, it's Bayern who are making the move with the substitute. Moritz Leitner. Bastian Schweinsteiger. Now Bastian Schweinsteiger. He's got space. Nej, hvordan kan jeg skyde så meget forbi, mand? Hold kæft for det ringe. Hold nu kæft for det ringe, det der, mand. Robben i stedet for Müller, jo ikke, jo. Manager thinking for the away side, time for a change. Ja. Skift spiller lige også. Ja, løb da endelig lige ind i kontakt med en af de store spillere. Det er jo en genial idé. Så hvad fanden er den her Muammar Gaddafi, eller hvad fanden er den her? Så når jeg stiller sig ud og tager den apps. Nøjer, hvad laver du? Tørt bolden næste gang, Nøjer. Hvis du kan mig stresse der. In the next match in the Bundesliga. I do think it's going to be tough. They're up against really good opponents. Det går for langsomt. Substitution in the offing. Nu op med jer, jeg har solgt. Tiki-taka wannabe nu. Belongs to the goalkeeper. Gentner. Gentner. Slik nu lige lidt højere pres på. Kom så. Tak nu. Kom nu på den. Det er ref! Straffe! Tak! Så please, det er mig, der får lov til at tage det. Please, dommer. Please, det er mig, der får lov til at tage det, så. Så skal jeg fandme vise dem, hvordan man er nu og ligger midt i målet, men. Hallo? Prøv at se! Altså, hvorfor er det ikke mig, der må tage det? Dommer! Det er fucking mig, der skal lov til at tage straffe der, så min pro-bøsse, han kan blive bedre. Og så skal vi ved med, at han enten skyder bil, eller... Ellers tonser den helt ind på målmanden. Kom nu op. Kæft hvor er det godt det der. Hvor er også bare det mindste du klarer altså. Det er altså noget han scorede. Ellers var jeg fandme blevet sur. Det er fucking min fortjeneste der, at vi scorede. Jeg har aldrig slaget straffet. Kom nu. Og så kan jeg høre stadionkommentatoren sidde og råbe GOL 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 som Bayern München eller sådan noget. Jeg antager i hvert fald snakke tysk. Please sig det ikke mig, I tager ud. Hvis I tager mig ud, bliver jeg sur. Årh, oh, thank god. Pizarro ind i stedet for Lewandowski. Jo, jo. Montoya. Værsgo, jeg skulle bare score. Hvordan kan du skyde den så meget forbi? Forbandede gorilla. Så kraft med et løs kort nogle gange, mand. Ej, det fandme også over bakke, så. Det sådan, skulle bare hugges til, altså. For satan, der er sådan en problem. Robin has seemed to get better with each passing year. He certainly stayed fitter. Sorry, hvis jeg ramte ham. Det gjorde ikke noget. Det er så det faren med nogle gange går ned i en takling der. Man kan så også håbe på, at man får bolden med og målmand, så det gør, ja, ja, en god. Så det er lidt der hele pointen i, når jeg går ned i taklinger der. Nogle gange gør det måske også lidt mere, det er det nødvendigt, men ja. Arjen Robben. Montoya. Nu skal du tage løbet, din store gorilla. The lead is still intact, but only just the fans of mixture of nervousness and support.
Well, it's on a knife edge, this. I wouldn't like to call which way it's going to go. Where there's life, there's hope, but there's not much life in the game. Well, the manager on the sidelines has made his intentions clear. He's waving quite a few defenders forward. Jeg har ikke energi til at løbe lige nu. Han skal bare trække hjem, så skal forsvaret bare lidt med at fæle. Og det er derfor, jeg ikke løber hjem i forsvaret, for så fæler vi helt sikkert. Hvorfor skal du skyde den væk, hvis du bare laver en langstækning mod til mig, så er det fucking frit. Og så bliver jeg skiftet ud. Hvorfor skal jeg skifte det? Satans også forbandede bøsse. En ting, jeg godt kan lide, når det er, man så skifter ud på den måde her. Men ja, jeg synes, at resultatet er tydeligt nok hernede under nyheden, kunne sige det sådan. Så det... Lovende debut for Montoya, FC Bayern, der så... Hold op, det er sjovt. Simulerer kan poppe mig ikke med mod Galtas og Reib efter det Champions League, mand. Nu holder I fanden. Nu kan jeg ikke være på bænken, det forstår jeg slet ikke. Vi vandt da. Hvad ved I nu? Nydom skadet. Åh, Pizarro er skadet, yes! Ikke, man skal glæde sig over, når andre er skadet, men det er altid godt for mig, når der er en anden striker, der bliver skadet. Så det giver bare mig større chance for os for lov til at spille, især mod os i Champions League, for eksempel. Nu skal vi spille mod Hamburg. Hamburg er sportsforeningen, ja. Og jeg er simpelthen startopstillingen. Oh yeah. Kan vi vide, om man egentlig... jeg var i startopstillingen. Jeg tænker, kan vi vide, om man egentlig kommer på bænken, og så måske være heldig at blive skiftet ind? Eller man altid bare skal starte i startopstillingen, hvis det er. Stop at lege med bolden. Det var de ikke klar på. Jeg vil sige, jeg elsker simpelthen grafikken, når man kommer ind, og nu skal det ikke så meget grafik, men mere, hvad hedder det, den måde fansen simpelthen de der små papskil på, når det hedder. Jeg har kun set dem godt i bunden, men der hvor de sidder og laver logoerne. Det der, netop der har vi perfekt billede af det. Og det, ja, det er fucking konge det der. Jeg synes, det ser så fedt ud. Både i virkeligheden, men sgu også i spillet. Ej, det var nøje. Så længe han ikke er nøgen, så går det nok. Du kan lægge sådan en homebold der til mig, altså. Hvad for, laver du? Du skal ikke bruge skåret. Hvad fanden var det for en aflevent? Det gjorde ikke noget. Sebastian Roda. Skal du score? Pfff! Det er hårdt, stor bøs. Hvorfor tager de det også? Så den ene gang, de ikke skal tage det hurtigt, så tager de selvfølgelig pisse hurtigt, det er jo klart. Kom lige hjem, det forsvar. Defense. Godt det der. Sebastian Roda. There's no doubt that Bayern Munich are very strong favorites for this one. He's got space. Here's the chance. No. Det er så konge, det der. Det der også der, jeg overvejede lidt, at skulle have taklet med bolden, men jeg turde ikke gøre det, fordi problemet var, hvis han nåede at sparke bolden væk, og så gik ned i en glidende på ham, så ville han være død, og det ville give mig et fucking direkte rødt. Så jeg tænkte bare, jeg fortsætter løbet, så får han højst, jeg får højst gul, og han får højst frispark, så... Og så er det bare stille rulle, bare lige et stille hul, lille hurtigt tab på rundt, og så er den en... Du kunne også lave trekant, men så er det bare, så ved man bare, den der var lidt dumt. Jeg tænkte, rundt det er den eneste, hvor jeg er sikker på, at han var skyd på mål. Så det er skide godt, det der. 10 mænd første mål. For en kæmpe målmandsfejl. Eller, hvad skal det? Ah, slammert. Ah, Lewandowski. Kom så, indkast. Kom nu, siger vi for indkast. Nej, blæt. Vi skal ikke bare tage bolden med sådan en morgen. Jeg skal ikke den store gorilla. Jeg burde nok egentlig spille min energi på at løbe rundt og jagte spil. Jeg tænkte, nu vil jeg lige give en chance, for hvis det lykkes mig at få den erobret, så ja. Vil vi stå rigtig godt, lærmere. Godt, det der. Godt klæder. Lewandowski, du skal være bedre til det der. Jeg tror på, at den dækker midten lidt. Jeg ved ikke lige, om de steder defensivt eller noget, så det var egentlig bare lige for at lige kunne hygge sig lidt med at blokere den. I'm very scared when that happens. Because I cannot leave when it is like to do that. Now, Rafinha.
Rafinha. Lewandowski. Jesus Christ. Retarded out. Sælebundet, altså. Simpelthen retarderet uler, altså. Nikolaj Müller. Jeg bakker det lidt tilbage. He's looking for the cross. Hvad laver jeg helt derhjemme? Kan jeg så komme op igen? Sådan, jeg skal godt til det. Så kom nu. Løb. Flyt dig nu, så jeg kommer forbi. Slampet. Ja, jeg kalder det min slamp. Hallo, ref! Den er fair nok, det der. Det var en gang skyld, det er fair nok. Jeg kan lige godt prøve, altså worst case scenario, hvis vi så lykkes det, så ja, så er vi lige vidt, altså det, vi fører stadig, så. Sebastian Rode. This is the chance. Nej. This goal advance. Fucking hell, man. Hvad fanden er det? Du skal jo lægge den højt, din store mongol. Du skal ikke bare lægge den flat. Satan også, det er sgu ikke min skyld, det der, altså. Yeah, you don't want it to be a long time before you get your first goal, so a little weight off his shoulders there. Jeg håber på, det lever sig op. Jeg skal bare lægge trist lidt rundt op. Indkast til Osman. Ja, vi kan. Vi kan. Alaba er din store bølle. Sæt ind, så vil jeg få fat på den. Marcel Janssen. Ah, han løb tog ikke lige over i mig alligevel. Jeg stiller bare op, jeg kommer igen. Life does go on. Yeah, I mean it's a big come decision. Kom nu videre med den bold for satan da, Bobby. Nu skal de bare ikke score. Jeg gider ikke se på det. Godt klæder, godt klæder. Det er ikke mit job at klæder den der. Godt det der. Så skal den bare prise ud. Nej. Nøjer, tak. Tak fordi du også gider at være på banen i dag. Sæt den lige ved vågne. Godt, det er den. Okay, Nøjer. Seriøst, Nøjer. Det er kraften bare dårligt. Det er kraften, man rent for at vinde målene. Det er bare tonsen af helvede til. Jeg synes, det er håb på, at jeg kunne finde ud af at spille ordentligt, når han er på prisen. Hold nu op, jeg giver dem hjørne. Hvad skal det til for, altså for satan også? Hvorfor skal jeg stå og dække bagstolpen? Helt præcis, hvad er pointen, at jeg skal stå og dække bagstolpen? Så lad mig nu komme afsted. Hold nu op med at bare tåne snop til mig, altså. Det er bare håndsvagt. Ja, hvad fanden kunne jeg gøre der, altså? Det gør jeg i hvert fald ikke noget. Vi smadrer ham i hvert fald ikke fuldstændig. Kun lidt. Vi gjorde ikke noget. Berami op, alle. Dropped the ball. What? Vi gjorde jo ikke noget, dommer. Jeg synes, det der ånd, det var åndssvagt, det der jo. Det går for langsomt. Vi skal hele vejen hjem, og så er der pause. 1-0 på et kongemål af mig. Ja, så længe vi vinder, så er det der vigtigt for mig, fordi... Så vi det er vigtigt for mig egentlig, som sådan ikke vi vinder, og det eneste jeg kan sørge for, det er sådan bare, hvis vi får lavet mål, fordi så er det mig, der får æren for det, kan man sige sådan, det er lidt sjovt. Hvad fanden er det? Ej, det er bare dårligt, det der, mand. Det er stadig elendigt. Lad nu være. Nikolaj Müller. Og så der. Nu skal han også bakke ned på mig, altså. Müller. Så kom nu hurtigt indkast, hurtigt indkast. Jeg kan ikke gøre den, prøv at lægge den ind der, altså jeg kan jo ikke selv komme med den. Få nu fat på den bold. Nej. Fandt det før, den falske Müller.
Yeah, it's a corner. Jørgen, hold nu op. Hvorfor skal jeg stå på den bagstolpe der? Jeg hader at stå på bagstolpe. Jeg bliver lige stående indtil jeg ved, hvad der sker. Okay. Bayern Munich ready to bring on a sub. Robert Lewandowski. Ej, nu holder I sgu. Kæft, det er dårligt, jeg skulle bare skudt. Kan jeg godt se, at jeg blev lukket ned, ja. And the ball is headed on away from danger. On the home bench, a substitute is clearly getting ready to come on. Now Ribéry. Well, they're a goal up. Now they've got a corner here. Well, they're a goal up, and now they've got a corner here. It's got a skills. Hvordan kan du miste det mål, din store gorilla? Fucking konge aflevering for mig, mand. Aller var din store gorilla, altså. Kom nu lige i gang, din ansvage møgbold. Ja, læg den endelig midt i det eneste rum, hvor jeg lige er blevet fra, det er jo klart. Læg den det værst mulige sted i hele verden. Hvorfor skal den sparke sidelæns ud af banen? Nej, alt for meget kraft, det der. Det var dumt, det der. Det er bare elendigt, det der. Det er sådan, ja, dårligere end elendigt, det der. Sjældent har jeg set så dårlige skud. Faktisk sjældent, jeg skyder så dårligt, den der. Hallo, ref! Stuttgart fører 2-0 nu, og Hoffenheim jo jo. Thank you very much, Alan. Jeg elsker simpelthen ham kommentatorerne, der rapporterer på de andre kampe, han lyder som om han har fået alt for meget viskelsesmøg og alting. Det lyder ganske underholdende. Hold nu op med at give dem hjørnen. Hold op med Pjat. Ja, det er så dumt, han er så dumt nu. Det er jo godt. Og det er også en ny spiller, de har fået, de er på banen nu. Hvorfor skal du tonsen væk på den måde, altså for satan der, Bobby? Jeg var fucking bare på banen, og du lagt den over den anden side, var der helt frit. Store mongoler, så altså. Sjældent har jeg set så store mongoler i nærheden af bolden nogle gange. Lewis Holtby. They're looking for a hero here, this team. Well, those defenders are going to be asked to head the ball. God, damn it. Quite a lot, I think. Plenty of aerial balls are going to be coming their way in the next few moments. Så skal du bare køre på, eller du kan smide den væk. Goalkeeper. Oh, kom nu, drenge. Lewis Holtby. Müller rushing it here. Moving from one side to the other. Kom nu, vi skal fandme ikke spille uafgjort på det pisse. Nå ja. Skal fandme ikke uafgjort noget Hamburger Sportsforretning, når jeg laver sådan en kongemål tidligere. Det skal ikke være, når det er mig, der laver det hele. Hvad fanden er det? Hvad det? The opposition have been able to pick a fight really with them in the best sense today. They've been second best, and Bayern have been the better of the two teams. Petr Jiříček. Og så 3-2 og indlæg. Og så fjoller de rundt ind i forsvaret, og så får de to mål. Skal vi se? Mål. Hvad laver de? Hvorfor skyder de ikke? Men lad hurtigt! Så skyd dog! Det gik ikke. Nu er jeg lige nået på bolden igen.
Van der Vaart. Nominally a midfield player, Rafael van der Vaart, but he really does want to attack in every match he plays. Ah, det kan du forsøge at være. Man skal lige på en gang med den. Dommer, hold nu op. Vi gjorde ikke noget. Nu vil jeg godt se, at jeg er træt. Kampen spiller også nok ved at slutte, så det er bare perfekt egentlig. Jo længere man løber, jo bedre, hvis jeg, som jeg ser det. Altså, hvis man lige præcis rammer det punkt, hvor man er ved at være helt smadret lige når kampen er slut, så er det perfekt. Jeg tror, jeg defender lidt. Nej! Nej, hvad laver I? Hvad fanden laver forsvaret, mand? Jeg sejler sådan, han kan lige tage den ned. Nej! Bandet homobøsse. Kræft med, at det også er corner nu, når man skal ud. Og så slutter vi. Hold kæft, hvor er det ufortjent, det der Hamburg. Hold kæft, hvor er det dårligt forsvar. Arh, det er fandme ikke. Det er eddermænd ikke fair for mig, det der. Det synes jeg sgu ikke, det er. Jeg føler, at jeg skulle bare score på nogle flere, men... Det er fandme... Ej, nu holder I det. Ej, hvor er det ærgerligt, det der, mand. Shit, hvad siger jeg? Det er lige nu. Vi ligger på første, en del første plads sammen med på Mönchen Gladbach, så det er... Lad os lige fortsætte næste kamp. Ej, jeg forventer alt muligt godt om mål og alt muligt andet spændende. Men så muligt gennemsnitlig vurdering, kampvurdering på 9,0. Nej, det kan jeg ikke finde ud af, det er for dårligt til. Opret en målprocent på 21. Ja, det kan jeg måske ikke godt. Assist, vi finder min score. Hvorfor skal jeg få en assist? Hvorfor skal jeg ikke bare score? Det er mig, der scorer. Gå væk. Hold op med det der pjat. Simulere, hvorfor ikke? Med på patter. Ja, simulere lige hurtigt en kamp. Ja, bla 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 bla. Kom, tak. 5-0. Hvorfor må jeg ikke spille mod Paderborn, altså? Nu holder jeg fanden. Nå, jeg cutter den her på den her episode her, så vi ses i næste episode.